Vi har afgjort, hvem der er verdens bedste håndboldhold. Nej, en kulisse, vi har her i Granollers. Det er fantastisk. Frankrig startende med bolden. Græsser de playmakeren i midten. Laura Flip på højre bak. Det er Stellan Semenko til venstre. Og på de to fløje er det Lasurs og Toublanc. Og så er det unge Pauletta Fopard på stregen. Laura Flip, der er kommet over i den modsatte side. En fin start for det norske forsvar. Armen kommer i vejret her, så de får frikast. Fem afleveringer tilbage. Laura Flip. Nyt frikast. Og godt forsvar af Sanne Solberg. Hun ved godt, at Laura Flip gerne vil på ydersiden. Ja, nu skal de snart have afsluttet. Semenko, Græsser, de kan ikke komme til at trykke af og være så herude. Og så finder de alligevel scoringen ud hos Alicia Toublanc. Og 1-0 til Frankrig. Et angreb på 1,5 minut. Og så er det Norges tur. Stine Oftedal. Den kreative spilstyrer. Nora Mørk. Den norske topscorer til højre. Og Veronica Christiansen her med nummer 4. Det er simpelthen så elegant det her af Veronica Christiansen. Når hun først lander, og hun er et stykke fra sin forsvar, så er hun så hurtig på fødderne. De slår hurtigt igen, franskmændene. Og der er et straffekast til den tidligere fløjspiller, nu højre bak, Laura Flip. Og det er noget af en start på en VM-finale, vi får. Og så er det Alison Pinot til at tage straffekastet over for Lunde. Og op i hjørnet med den. Og Frankrig på ny front. Og det her, det er jo et norsk angrebsspil, som vi har kæmpe store forventninger til altid. Og det hører med, når der er så store stjerner på det her hold. Men også en norsk bagkæde, der har spillet sammen i rigtig mange år. Der har jo været lidt om Henny Reistad. Nogle gange har spillet lidt i stedet for Veronica Christiansen. Men så står vi i finalen og semifinalerne. Så er Veronica Christiansen tilbage sammen med Stine Oftedal og Nora Mørk. Oftedal, Nora Mørk. Ja, de får lukket af forsvaret, armen i vejret. Ej, hvor flytter de bolden hurtigt. Majt Jacobsen. Og ingenting. Redning af Glossaer. Også et fransk forsvar, der arbejder rigtig, rigtig hårdt. Ups, der kommer en Semenko lige ud og stiller sig. Vil du signalere, den er på vippen? Ja, jeg synes, de er svære, de der, men jeg synes rent faktisk, hun står derude, og det er forsvarsspiller eller angrebsspilleren, der hopper ind i hende. Men vi starter i et rigtig højt tempo for begge mandskaber. Fløjtet skridt for franskmændene. Nora Mørk har den udfordring, at hun er langt væk fra bænken og skal allerhelst ud, når Norge skal ned og stå i forsvaret. Det er ikke der, hun tjener sine penge.
spiller altså i et højt tempo, godt krydsspil. Og man kan også se, at det franske forsvar, de er hele tiden opmærksom på, at den skal ind til Karin Bratseth ind på stregen. Den aflevering ligger ikke godt nok mellem Nordmørk og Oftedal. Rigtig godt læst af Laura Flip nede i forsvar. Den er nubbet af Veronica Christiansen, og så er hun alene igennem. Og 2-2, og norsk jubel på lægterne. Det er et tempo, der bliver presset i vejret af begge hold. Ja, det er jo bare flot håndbold, vi ser. Det er både nogen, der arbejder hårdt i forsvar, læser spillet og kæmper med næb og klør hele tiden. Semenko. Og så får den altså lige, bliver den pævet op i hjørnet. Ja, Semenko. Vi ser jo her fra starten af de to hold, der satser på hurtigt midte hele tiden. Ja, men det er Norge, der laver for mange fejl lige nu. Ser jeg så smider Frankrig bolden væk igen. Victoria Hergersson signalerer ud på bænken. Ro på nu. Ja, de gejler sådan lidt hinanden op, de her to hold. Jamen, og begge hold, som du sagde tidligere, kører jo forsvar-angrebsudskiftninger, så de vil jo gerne se, om de kan få alle ned i bunden. De har 3 gange tidligere spillet VM-finale mod hinanden, senest i 2017. Der vandt Frankrig, men Norge, der har vundet de 2 tidligere, 2011 og helt tilbage i 99. Straffekast til Frankrig. Og Ocean Sachenoglan. Ja, hun kommer til at gå ned i feltet. Hergersson brokker sig på bænken. Alison Pinot tager straffekast og scorer. Og en tomålsføring til Frankrig på 4-2. Et norsk hold har været udfordret undervejs i turneringen. Spillet 30-30 mod Sverige. En svensk scoring i sidste øjeblik i mellemrunden. Var også udfordret mod Holland. Han endte med at vinde. Han var faktisk i risiko for at ryge ud i mellemrunden. Men de viste alligevel klassen over. Nu står de her i finalen. Og det der, det er godt for Oftedal til Karin Bratseth. Stort gør samarbejde mellem de to. Og et spil, vi har set mange gange her på det norske landshold. At Stine Oftedal, hun skal lige vinde en duel der. Der er en, der skal hjælpe hende, og så står Karin Bratseth bare klar. Og ligesom vi så i Danmarks semifinal mod Frankrig, Olivia Krumbolz er meget flittig til at skifte ud. Både Oglang her med nummer 19. Og også Tamara Ordacek med nummer 22 kommet ind. Vi kan i hvert fald konstatere, at begge hold, de er meget klar til det her. Ja, så er der plads til Ordacek. Godt fransk spil, og Katrine Lunde på 41 år står stadig på højt niveau.
Nordmark. Og Oftedal kommer i klemme. Og begge hold er et par hold, der sådan spiller ind under 3 meteren hele tiden. Godt nok, der kommer mange fejl fra nordmændene. Oftedal, Nordmark. Og nappet af Glossaer. Bolden ryger ud over sidelinjen. Og Norge tilbage i angreb. Henny Reistad bliver sendt til opvarmning bag den norske bænk. Elvis, der får fjernet Oftedal. Og de har det altså svært, det her norske angreb. Ej, de franskmænd er jo fysisk stærke, når de står nede i det her 6-0-forsvar. Men de får også lov til at gå til hinanden. Ja, der kom Nordmark med sin første scoring. 2 i træk for Norge, der er på 4-4. Og igen Stine Oftedal, der går ind og vinder en duel. Og Nora, hun kommer godt på den her. Det er flot spil, men Katrine Lunde med ny redning. Men også et straffekast. Dømt til Frankrig. Også et spil, vi har set franskmænd mestre helt fantastisk her i det her mesterskab. Så hun ligger ind til for par, som næsten altid scorer eller får et straffekast. Ja, der mangler lige det sidste, for de holder dem tilbage. Lea Hergesson en straffekast. Og Silje Solberg ind i målet over for Pinot. Og heller ikke hun har held med at redde straffekastene fra Pinot. 3. gang hun scorer. Frankrig igen i front. Og så er Esbjerg-spiller Henny Reistad sendt på banen. Og det kan jo også være, fordi hun godt kan åbne det med skud ude bagfra. Stine Oftedal er god her. Hun vinder igen. Og så får de godt nok til at se nemt ud. Oftedal til Reistad til Mørk. Og Bratseth gør det til 5-5. Bliver ramt i ansigtet, tror jeg, Marit Jacobsen. 13 minutter spillet af VM-finalen. Helt lige mellem Frankrig og Norge. Luret af Glossaer. Og der er ikke nogen af de to hold her, der slår bolden i jorden. De blæser afsted i kontraspillet. Her er redningen fra Glossaer. Frankrig, der fortsætter den store udskiftning. Lasurs ud på fløjen. Valentini ind i stedet for, og så her med nummer 2. Méline Nokandi. Spilleren, der måske gjorde den afgørende forskel for Frankrig i semifinalsejren over Danmark. Ja, hun spillede godt indtil hun blev lidt skadet mod danskerne, og så kom hun ind igen i anden halvleg. Her er det Oracek. Han gør det til 6-5. Men når sådan en spiller som hende, hun scorer nu, så er det jo også, hun har ikke spillet så mange minutter i de vigtige kampe, men har bare en træner, der også stoler på, at hun bare kan gøre det i en finale. Frikast må nøjes med. Bratseth.
fløjspilleren. Hun er god til lige at komme under stregen. Så scorer hun selvfølgelig på den her. Den vil hun gerne have haft, selvfølgelig. Et nyt frikast til nordmændene. Nordmark. Nå, den var ikke i nærheden, den der. Og ser ikke ud til, at franskmændene er så nervøs for hendes skud, fordi de går ikke langt frem på hende. Nokandi. En lysende stjerne allerede. Der er angrebsfejl. Portacek. Så er de ikke tilbage i forsvaret nu, franskmændene. En aflevering fra Nordmark. Hold det op. Hvor er det godt ind til Kai Bratzett. Det her kig væk noget. At man kan godt se, at de kender hinanden, de to. At Kai Bratzett, hun vidste godt, at den skulle komme der. Hvor er det flot. Det er de bedste spillere, der leverer på højeste niveau i en VM-finale. Man ser jo begge trænere, de er allerede begyndt at skifte meget. De ved godt, at det her det bliver måske en lige kamp hele vejen igennem. Oglang med en ny scoring. Ja, hun er en af de spillere, der kan åbne det udefra. Ja, Katrine Lunde har ikke fået fat. Ikke alt for meget nede i målet. Indtil nu. Ej, hvor er det godt. Ej. Altså, de skaber lige rummet, så Stine Opdal, hun kan blive alene på et stort område. Og det udnytter hun. I vejret. Oglang. Portacek. Nokandi skal finde løsningerne. Den var der. For par. For aflevering, men må nøjes med frikastet. Ja, det bliver hun nødt til at skyde på. Der er kun én aflevering tilbage. Ja, den tager en norsk hånd ud. Ja, hvis dommeren var i tvivl, så var der lige en 7-8 franskmænd, der markerede det. Der er de søde til at hjælpe. Ja, det der, det er ikke noget, der tror Katrine Lunde. Reistad der ikke får fat. Og godt fransk forsvar. Valentini. Og Camilla Herdem, der ikke kan holde sig ud af eget felt. Og derfor fransk bold. Gør ellers, hvad hun kan her. Oj. Ja, der er lige et par tæer inde. Kai Bratzett, hun har været god til at komme det her skridt frem, og så holde de franske spillere. Hvor er det godt spillet. Helt fantastisk. Men 23-årig til en 20-årig. Så er de unge stjerner fra Frankrig. Nu kan de få par. Og det er jo ikke, fordi det norske forsvar ikke ved, at den vil komme, den der aflevering. Pause til Nordmark. 3 højrehåndede inde med Veronica Christiansen og Fedala Reistad. Der er et par dårlige aktioner fra Henny Reistad.
Græsser, de har fået sig en lille pause. Nu er klar til at styre spillet igen. Men det er på højt niveau, og Norge har svært ved at styre for par. Ja, jeg synes, Maren Ådal kommer til at slide lidt. Det bliver stået forkert på screeningerne. Og norsk timeout efter 20 minutter. Frankrig foran med 2. Norges træner har selvfølgelig set det samme, som vi har set, at de franske spillere, de finder for par inde på stregen, og det skal de have løst. Det var lige præcis det, der også gjorde lidt ondt på Danmark de sidste 20 minutter af semifinalen. Ja, så kan man også høre både hos Norge og Frankrig, at det er de offensive hjerner, der også skal byde ind. Ofte der for Norge, så de for Frankrig. Forsvar, de skifter lige formation. De går frem i et 5-1-forsvar med Minko. Det kører ikke voldsomt godt. Og det her indhop fra Reistad, det har ikke kastet noget af sig endnu. Nej, det bliver lidt stressende. Stine Oftedal, hun tror, at Reistad, hun går på ydersiden her, men hun krydser hende, så de er ikke helt lige afstemt. Der bliver måske lidt overmodig. Kandi. Aflevering. Der kikser. Så går det hurtigt den anden vej. Ej, hvor er det flot. Semenko, der stjæler afleveringen fra Veronica Christiansen. Altså, det er bare en nydelse at se. Der er lige et par fejl, og så kommer den tilbage, hvor Minko får den. Hun starter den selv. Og så snyder hun lige en 2-3 nordmænd. 10-7 til Frankrig. Og Norge tvunget til at gå tilbage til Nordmørk, Oftedal og Christiansen. Og så, når de finder chancerne, står Klosær ind i målet med sin 4. redning. Det er et norsk hold, der er udfordret. Ja, den er læst inden for keeperen. Og et norsk hold, der begynder at køre med 2 forsvar angrebsudskiftninger nu. Fransk hold, der kan blive de første nogensinde til at vinde VM og OL samme år. Det skyldes selvfølgelig i høj grad, at OL på grund af corona er rykket. Normalt ligger de ikke i samme kalenderår. Men de er ved at vinde, selvom det er tidligt. De er i hvert fald bedst. 11-7 nu. Og Norge, der ændrer ned i den anden ende af banen. Silje Solberg ind i mål i stedet for Katrine Lunde, der bare er noteret for 2 redninger. Klosær god lige nu. Ja, nu er en position på Stine Oftedal, der skal gå fra højre fløj. Ja, det er jo den franske forsvar, der tvinger dem til sådan nogle afslutninger der. Og vi må bare sige, at franskmændene, de har kontrol lige nu.
Ja, som Norge spiller, og som Norge kæmper mod det her franske forsvar, der ser det efterhånden ret imponerende ud, at Danmark scorede 22 gange mod Frankrig i semifinalen. De ligger hele tiden og presser med gode afleveringer. Hold det op, de spiller godt. Sikke et boldtempo, de kører i. Så de har slået sig derinde. Det ser ikke godt ud. Sammenstød derinde. Græsser de. Hun tager sig til munden. Store smerter. Det samme er Emil Jørgensen her. Så de... Emil Jørgensen må også ud og have behandling. Her ser vi sammenstødet. Knaller hovederne sammen. Emil Jørgensen, der lige var kommet på banen for Norge. Hernede græsser de. Meget, meget vigtigt for franskmændene, der skal have tjekket tænderne. Men også det norske mandskab, der ikke kan finde løsninger mod det her 5-1-forsvar. Kunne være, at man skulle tage en timeout og lige snakke det lidt igennem. Ja, så får de åbnet op på fløjen. Og så kom der en scoring fra Malin Aune. Og så er der i hvert fald et norsk kommentatorpar ved siden af os, der går amok. Hvor er det godt håndboldspil. Nej, Frankrig, de er simpelthen bare for gode nu. Har jogget på speederen og er foran med 5. Ja, de straffer nordmændene snart de laver en fejl. Ja, de skal jo passe på Norge, at de ikke kommer alt for meget bagud her inden pause. Ja, de bliver i hvert fald nødt til at ændre nogle ting, fordi franskmændene, de har fuld kontrol på det her, der sker lige nu. Nej, det falder fra hinanden. Men de bliver nødt til at tage en timeout. Ja, Granier. Ej, det er elegant. Det er et fransk hold, der stråler selvtillid. Og de diskuterer med hinanden på banen, nordmændene. Lad os se, lækker aflevering. 6-målsføring til Frankrig. Det var dog utroligt. Og vi må også bare nyde det franske spil. Det stod altså 7-7. En god indspilning igen fra Nordmørk. Ja, der kommer så trods alt en 2 minutters udvisning. Det er altså godt fanget inde på stregen. Nu kan de ud. Frankrig har altså vundet den seneste periode med 7-1. Norske panderynker. Og nu er de i overtal. Ja, det er flot. Bag ryggen til Malin Aune. Og så starter igen med Stine Oftedal. God afland for Nordmørk. Græsser, de har fået tjekket tænderne og er tilbage på banen. Lov at flip herind. Igen også på højre bak. Frankrig med tomt mål lige nu. Ej, det er fantastisk, og det er så mange spillere, der byder ind for Frankrig. De er en mand for meget på banen. Ja. Frankrig er en mand for meget på banen. Det ser de ikke. Ej, og det var de altså i lang tid. Det var da utroligt, at de slapper afsted med det så lang tid. Ja, mere fordi de sidder en masse delegerede, der skal se det her, at man så ikke ser det. Ja, og Laura Flip, der prøvede at trippe ud for forsvaret, men der var det for sent. Ja, Flips scoring. Kort for inden. Og nu er der lige nogle delegerede, der skal stå og finde ud af, hvem det er. Kigge lidt video. Men det skal selvfølgelig give en udvisning til Frankrig. Ja, de får en udvisning mere på den. Og det er jo så Norges chance nu. Det er nok enten et vips eller...
Og det blev på fløjen. De var ude at se, hvem der var, der kom til at løbe sidst ind. Ja, og det er Lucie Granier, der ryger ud. Og så er de altså 2 spillere i overtal nu i 56 sekunder. Norge. Minko prøver på at stress. Se, som de arbejder inde i forsvaret, de 4 mand. Ja, Marlene Aune. Og hun har været god, efter hun kom ind. Marlene Aune, 3. scoring for hende. De havde ellers ikke rigtig gang i fløjene. Men det er der kommet nu herovre for højre siden. Ja, nogle vigtige scoringer. Og hvor lang tid kan Frankrig så få lov at brænde af i det her angrebsspil? Frikast til Sardi. Det vil hun gerne have. Første udvisning udløbet om 10 sekunder. Norges forsvar er langt fremme. Armen er i vejret. Nej. Olivia Krumbolz, der undskyldende rækker hånden i vejret. Tager timeout, ligesom de spiller sig igennem til en åben chance. Frankrig foran med 5 timeouts. On joue tout de suite, on joue sans ailier droit, d'accord? Les pivots, toi, tout simplement. Avec Laura ici, Grace ici, d'accord? Et on lance Laura ici. D'accord? Essaye d'isoler, jouer là, là. À fond, fais gaffe pour monter inversé. Allez! Reprends là! Comme ça! Le 2 minutes est bientôt fini. Det er sådan en timeout, man altid lige er også, hvor man husker nu, han skal ind et par sekunder tidligere for at gå ind i zonen og så trykke på knappen. Så jeg forsvarer ham lige lidt. Godt, jeg træner ikke holde sammen. Ja, men de må fortsætte. Nu har de altså bare 4 afleveringer. Så de Laura Flip kommer her igen. Ja. Her der bliver dømt en 2 minutters udvisning til Norge. Og det er en afgørende kendelse. Ja, de dømmer jo efter Veronica Christiansen ikke kigger efter bolden, men kun går efter manden. Ja, og så ryger overtallet for Norge. Der kommer et straffe til Frankrig. Og muligheden for lidt medgang. Det dufter så småt igen for nordmændene. Pinot overfor Silje Solberg. Hun er simpelthen stensikker. Alison Pinot. 16-10. Det her havde jeg godt nok ikke regnet med. Nej, i en periode, hvor vi lidt troede, når man havde chancen for at komme tilbage i kampen. Det er næsten bare blevet værre for den. Men de spiller selvfølgelig også 6-5 nu, fordi de har keeperen ude. Og så er der ingen keeper nu. Ja, kan de komme til at afslutte? Det kan de ikke. Silje Solberg kommer ind, men... Og hvad så nu? Der er så... Nu bliver der en fejludskiftning igen fra den norske side. Ej, det duer ikke, det her. Nej, noget råd, og det er der jo på ingen måde råd til det her. Det er Maren Ådal, der går ud. Og hun var godt selv klar over, at den var gal. Ja, hun falder helt sammen på bænken nu. Hun ved godt, det ikke var super, det her. Det er altid træls, når man kommer til at gøre det. Ja, må lige få lidt trøsnår med. Men de er ved at tabe det allerede i første halvleg. Norge, de gør det i hvert fald ikke nemt for sig selv. Hvor er det godt forsvar. Hvad så der? Ja, der kommer en udvisning mere. Hvor er det godt forsvar. Og jeg kan sige, hvis de 2 russiske dommere skal have hjælp, så er der en norsk kommentator ved siden af os, der godt kan hjælpe i hvert fald. Han har kaldt en udvisning. Og hvad så nu nede på bænken også? Nu er der også ballade på den norske bænken, Semenko. Nu kommer der en advarsel til Tore Hergersson. Det er et rent kaos der lige nu. Og lige nu, der kører alt her i hallen. Alle råber og skriger. De får selvfølgelig et straffekast på den her. Fordi de har nok ikke keeperen inden. Så er det jo en chance, de tager fra den. Ja, Djursager får lige forklaringen. Det er helt skørt, det her. Nordmørk med straffekast over for en velspillende
Glosair, og nu er det Rumbolz, der er utilfreds. Ja, men de har ikke fået sat den anden udvisning på. Der er lidt kaos. Jeg tror godt, dommeren kan bruge en pause nu. Ja. Men Semenkos udvisning, der ikke er på måltavlen heroppe. Det er også svært at holde styr på, for nu er der 2 udvisninger til hver lejr. Der er snart ikke flere pladser ude på bænken til, at folk kan komme ud på. Nu ved jeg ikke, om de russiske dommer er i tvivl om, hvem det er. Det er nummer 27, der er udvist. Mingo, hun rækker lige hånden op og siger, det er mig. Altså, de er så mange delegerede, så må de jo få styr på det her. Ja, heroppe på måltavlen skal vi se, der mangler altså en udvisning ud fra Frankrig, og jeg er ikke sikker på, hverken de russiske dommer eller de mange delegerede har voldsomt meget overblik lige nu. Sikke en finale, vi får os. Nej, indtil videre, der er den vist den indeholder alt, hvad vi kunne ønske os. Når de sidder og kæmper med det, så er den kommet op. Men det er Olane Kanor, den står ud for. Det er et forkert nummer. Det er den forkerte spiller, der har fået udvisningen nu. Og nu står hun og siger, tag det roligt, råber dommeren til de delegerede. Og nu må den franske bænk så forklare dem, at det er Olane Kanor, der ikke har været på banen hele kampen, der nu har fået en udvisning. Og nu er de hen og pege på Mingo. Det er godt nok et sjældent set rod, det her. Pinot, hun rejser, hun griner, og så går hun hen og peger på Mingo og siger, at det er hende. Stakkels tidtager. Altså, vi kan se nummer 21, der har fået en udvisning. Det skulle have været nummer 27. Nu er den fjernet fra måltavlen igen. Og så tror jeg, vi er klar. Thumbs up fra den franske bænk. Og vi har jo lige et straffekast og en håndboldkamp i øvrigt. Vi skal videre med Nordmørk overfor Laura Glosair i målet. Ja, hun har stået derinde i mange minutter og ventet. Og så smider hun den bare op i hjørnet. Hold da op, hvor er det godt, det her. Fantastisk afslutning. Og så spiller vi ikke 6 mod 5, vi spiller 5 mod 4. Ja, nu er den første franske udvisning så udløbet. Så nu kan det alligevel være 6 i angrebet, fordi de har tomt mål. Jeg ved godt, det er svært at holde styr på det her. Frankrig med bolden. Laura flip. Og redning fra Silje Solberg. Og det der er noget af det, der er brug for hos nordmændene. De skal have gang i de keepere. Og så har de 20 sekunder nu til at se, om de kan finde en scoring. Altså Solberg ud af målet, så de er 5 spillere til at sætte det her angreb op. 15 sekunder. Rejstad, Oftedal, Marlin Aune herude på fløjen. 10 sekunder nu. Skal op og finde en scoring. Det er flot. Det der, det er flot. Hen i Rejstad. Og jeg tror ikke, Frankrig når mere. Nej. Silje Solberg når lige akkurat ind, men en god afslutning på første halvleg. Men vi har masser af håndbold tilbage i en fantastisk underholdende finale. Og der er lidt udvisninger at starte med Norge. Der er 2 spillere udvist. Frankrig har en enkelt. Norges første udvisning udløber dog allerede nu. Og Norge, der starter med Stine Oftedal, Henny Rejstad og Nordmørk. Som de 3 i bagkæden. Der var Nordmørk, og der var en hurtig scoring. Og Norge bagud med 3. Og Alison Pinot inde i angrebet sammen med Grassadia Nokandi. Og der er plads på fløjen, og Silje Solberg, der har lavet en redning som noget af det sidste i første halvleg, og det har været tiltrængt. Nu hiver hun også en mere frem her. Og det er jo noget, der kan blive afgørende, hvis hun lige pludselig får fat. Ja, det har de også manglet i første halvleg, nogle redninger. Og fremragende angrebsspil, og det var 2 i træk på den her side af pausen. 2 i træk fra Norge lige inden. Samlet 4 mål i træk, og Norge er lige pludselig tilbage i den her kamp. Ja, vi har pludselig en helt åben kamp igen. Alt det her kaos, alle de udvisninger, det var nordmændene, der håndterede det bedst. Og så er det en med Laura Flip igen. Over i højre siden. Og ikke flere udvisninger lige nu.
Og så kom Henny Reistad også bedre i gang. Og 5 norske scoringer lige pludselig i træk. Og det er svært at forstå, at den her kamp stod 16-10 på et tidspunkt. Og præcis det, vi har snakket om, at nordmændene har brug for et par redninger, og de har brug for nogen, der stiger op for 9 meter. Og det ved vi, Henny Reistad, hun kan. Så er der lidt mere gang i de norske fans. Og alle bjællerne igen. Og så står det 16-16. Sikke et comeback af nordmændene. Og Forpær, der takler sig igennem. Ja, dommeren, de hænder markerer til de norske spillere, de ikke bare må kaste sig bagover, men så må de jo bare dømme imod det. Med 2 minutter tilbage på første halvleg gjorde Frankrig det til 16-10. Og det her, det er en fuldstændig åben VM-finale igen. Og anden halvleg starter som første halvleg. Den er endt med masser af tempo og drama. Stine Ofte er altså 17-17. Og Silje Solberg igen. Lige pludselig Norge, der er ovenpå i den her kamp. Henny Reistad. Og det dømmer din dobbeltdribling på Sand Solberg. Det er vel bare en dribling. Og tvillingesøster Silje nede i målet, der gør en positiv forskel lige nu. Og hvad så Frankrig? Forspringet er blevet spist. Ja, vi har set det her nogle gange gennem turneringen. Coralie Lasurs, der er ud af ingenting, skaber en scoring fra fløjen. Ofte der dirigerer Nordmark. Armen i vejret. Reistad stiger til værs, og var det flot. Henny Reistad, hun var ikke god i første halvleg, men nu viser hun sit tårnhøje niveau. Stjæler bolden her også. Henny Reistad, kan hun selv gå? Henny Reistad, det kan hun! Og 6 minutter inde i anden halvleg har vi lige pludselig den første norske føring i den her VM-finale. De er gået fra at være bagud 16-10 til nu at føre 19-18. Har en kamp, der bølger frem og tilbage, hvem der hele tiden har teten. Henny Reistad, hun har startet rigtig godt her i anden halvleg. Det er svært at kræve meget mere vanvid efter den her første halvleg, men det fortsætter. Og nu er det pludselig Norge, der er bedst. Ja, det kan man godt lide det her. Lasurs. Som om hun næsten står og venter på, Marlene Aune er klar til at dække hende op, så hun kan sætte hende af. Ja, prøv at se det her med en fløjspiller, der bare selv kan gå ind og angribe. Hun stopper lige op.
Og siger hun, værsgo her, den går jeg lige på. Det er ikke ret mange damefløjspillere, man ser, der kan gøre det her. Nej, den lavede hun også et par stykker imod Danmark i semifinalen. Sanna Solberg. Og 2019 til Norge. Og nu er de norske fans altså op at stå, og det hele. Franskmændene har sat sig ned på tilskuerpladserne. Det bliver lidt rodet. Så hun har været god nede definitivt til at få Karin Brastedt foran sig hele tiden. Det er topunderholdning. Måske ikke lige den her detalje, men topunderholdning fra de franske olympiske mestre og de norske europamestre. Og spiller om at få lov også at kalde sig verdensmester. Og heldigvis 22 minutter endnu. Ja, Norman, de ville godt have haft et straffekast på den her. Oftedal, var det flot. Det der Stine Oftedal. Og +2 til Norge nu. Det koster en 2 minutters udvisning for Sanna Solberg. Bliver lige snydt over midten. Men det bliver heller ikke sidste udvisning i den her kamp. De går til den begge mandskab. Sadi. Ja, der var jo plads. Den kommer herude hos Granier, men angrebsfejl dømt. Ja, den blev dømt sent. Det er selvfølgelig det franskmænd, de kommer til at reagere på. Godt gå ind med Stine Oftedal. Norge med tomt mål. Her i undertallet. Veronica Christiansen. Oftedal. Armen er i vejret. Kan de finde en afslutning et sted? Hun klemmer sig fri. Kai Bratseth. 3-målsføring til Norge. Tænk, hun får afsluttet på den her. Hun er så presset, at hun får den puttet i mål. Det er helt utroligt. Ja, der er blevet talt om den norske vindermentalitet nede i vores VM-studie. På 10 minutter i anden halvleg fører de 10-3. Og lige pludselig i front med 3 mål i den her kamp. Det er helt vildt, som de er kommet ud til anden halvleg. Ja, selv Silje Solberg kan ikke gøre noget ved afslutningen her fra Auckland. Spændende at se, hvordan Frankrig håndterer det her. Armen i vejret. Nordmørk. Øj, her. Der kan simpelthen ikke holde den ude. Vi når næsten ikke at nyde de første scoringer. Den kommer heldigvis her igen.
Hvor er det flot. Og et presset fransk mandskab, der nu tager timeout bagud. 23-20. Reste à ta place, tu sors de ta place. C'est pas logique. Parle avec les autres en relation. Ne fais pas ça. D'accord? Sur les Brésil, il faut assister à vous jouer un peu gentil jusqu'à l'aile, faire des passes, aller chercher les buts et les pénaltys. Il faut rester stable. On repart en 0. On repart en 0-6. D'accord? Faire rentrer Alisson. Hein? On va mettre Grasse en 2 et mettre Ali en 3. Ça serait bien. Ah, ça fait 2 changements. Je kommer klar. Bue. Henny kommer in på Vicky. Sanna kommer in på Pamela. Starter med midtovergang. Jugge midtovergang. Jugge høyre midtovergang. Kom igjen! 3, 2, 1! Kom igjen! Ej, det er det franske mandskab. De skal jo have løst det her med, at de er bagud 11-4 i anden halvleg. Jeg har lukket 11 mål ind på 11 minutter. Det er jo selvfølgelig ikke holdbart. Og slet ikke, fordi vi ved, at de har et af de bedste forsvar i hele verden. Men Frankrig sætter Roland Canor. Den her med nummer 21 ind, og det er i hvert fald en spiller, der har skudkraft udefra. Armen i vejret. To afleveringer. Ej, noget rod det her. Og det er altså første angreb efter en timeout. Og nordmænd, de kører bare på. Henny Reistad. Hun bliver skudt i hovedet. Der løb. Ramt i ansigtet. Ja, det gør voldsomt ondt, kunne jeg forestille mig, uden at have prøvet det, men trods alt en vigtig redning for at der løb. Ej, det er flot, som Henny Reistad, hun springer op. Der løb, der kom ind i anden halvleg i semifinalen mod Danmark. Og stod fremragende. Blandt andet tog mod fuldstændig for de danske fløjspillere. Og fragt indspil. Lang. Ja, det er lidt rodet angrebsspillet. Altså nu har de to backs inden franskmændene, som godt kan skyde udefra. De bliver nødt til at trykke af. Godt kommer frem af Kai Brasset. Ja, og nu skal der altså afsluttes. De kommer slet ikke frem til noget. Krumboldt går amok og råber og skriger på bænken. Hold da op, nu tager han en timeout igen. Han har lige taget timeout. Ja, det kommer der en mere. Men han er tosset lige nu. C'est Grasse qui est obligé de tout faire. Orlan, tu sors. Camille, tu y vas. D'accord? Il reste 3 passes. Il faut lancer quelque chose. D'accord? Laurent, tu y vas. Laurent, flippe à droite. D'accord? Elle va pour revenir à tête et projet. Vous allez tenter ton petit cul là. Allez! To franske timeouts på 2 minutter. Og nu har Krumboldt ikke flere muligheder til at få pausespillet ude fra bænken. Det er sgu ret fransk hold, det her. Ja, og han skifter de to backs. Han ville jo have dem til at skyde, da de var inde før. Og det er jo det, han er tosset over, at de ikke skyder på mål. Ja, de har 3 afleveringer. De spillere, der er kommet ind nu. Olacek, Flip, og så stadig Sardi. Her kommer Grasse Sardi. Og der var Silje Solberg igen med en ny redning. Ja, mens vi sad i første halvleg, jeg tænkte, den her kamp er jo mere eller mindre afgjort, da Frankrig var foran med 6.
så sidder man her med en norsk tremålsføring og tænker, hvad skal Frankrig dog finde på? Ja, franskmænd, de spillede jo helt fantastisk indtil der var alt det kaos med alle de udvisninger. Og det udnyttede nordmændene jo. Rejstad til Oftedal. Her nu er Mørk. Nordmændene er gode til at lave et bredt kryds ud i den ene side, og så bliver de mand i den anden side. Og den er stjålet af Flip, og så skal de afsted. Græsser, de vil gerne gøre det selv, så de og Silje Solberg redder den, men Sanden igen. Men hvorfor spiller hun den ikke? Og så bliver hun flået ud af Krumbolds. Ja, godt nok også en fransk træner, der kæmper med det. Nu kan de ind. Ja, men hvad skal de gøre, når Silje Solberg tager det hele? Mulighed for at komme foran med 4. Oftedal. Hvor er det godt spillet igen. Frikast til Kari Bratseth. Bratseth, hun står og holder hendes screeninger hele tiden. God til at fange bolden. Godt læst af par her. Ja, og så får de afleveret bolden. Granier her. Ja! Silje Solberg er ved at knække Frankrig. Hold det op, og står hun godt. Et fransk hold, der har scoret 4 mål på 16 minutter i anden halvleg af en VM-finale. Men de kommer til at krydse ind over midten hele tiden, franskmændene. Flip. Ja, det er ellers stærkt af Laura Flip. Silje Solberg. Og så rejser alle nordmænd sig op her i hallen. Og der er gang i kobjællerne. Ja, men også et norsk hold, der ikke har scoret i 6 minutter. Eller noget af den stil. De slider også lidt for at finde nogle åbninger. Jeg synes alligevel, det er dem, der spiller sådan lige i højeste tempo lige nu og kommer til muligheder. Var det vildt, at hun får den aflevering videre. Bratseth. Det koster en fransk 2 minutters udvisning. Jeg aner ikke, om hun var klar over, at der var en spiller bag sig. Prøv lige at se den her aflevering fra Bratseth her. Hvor tåbelig udvisning. Nordmørk. Hvad så? Scoring. Og 24-20. Norge på vej mod VM-guld. Ja, et fransk mandskab, som ikke har flere timeouts, så han kan ikke kalde spilleren ud med at sidde og snakke med dem. Fransk landstræner, der er desperat har skiftet ud i løbet af anden halvleg. Men hvad skal de efterhånden gøre? De kan ikke score på Silje Solberg.
Nej, når man kigger ned på Silja Solberg nu, så tænker man lige Sandra Toftal til Reinhardt i et helt mesterskab. At hvor afgørende det er at have gode målmænd. Og der bliver fløjtet med frikast. Norge stadig i overtal. Og så bliver der fløjtet angrebsfejl på Reistad. Ja, det er godt læst, at den franske fløj, hun lige går ind. Så skifter de lidt igen, franskmændene. Ja, og gang i karusellen. De er jo trods alt kun bagud med 4 mål. Problemet er bare, at det er det antal scoringer, de har lavet i anden halvleg på snart 20 minutter. Voracek. Og det er totalt uden saft og kraft i den afslutning. Sanna Solberg og scoring. Og hvor mange flere mål skal der til, før den her kamp er afgjort? Jeg ved godt, der er 11 minutter igen, men nu er de foran med 5. Norge. En helt ufattelig udvikling på den her kamp. Og smart er ikke ud til Sanna Solberg, der har været outstanding i det her mesterskab. Jeg tror, hun havde en scoringsprocent på omkring 80 inden den her kamp. Tænk lige på, med 2 minutter igen af første halvleg stod det 16-10 til Frankrig. Den efterfølgende periode har Norge vundet 15-4. Og nu 16-4 i den periode. 26-10 i alt. Og det er simpelthen nu eller aldrig for Frankrig. Et stort aspekt til det her med norske mandskab, som er bagud med 6 mål lige i slutningen af første halvleg. Der er ikke noget, der lykkes for franskmændene. De er stressede. Ja. Og hvor er det vildt at se et mandskab, der fungerer så godt i første halvleg, at de kan stresse sådan i anden halvleg. Det er godt nok utroligt. Frankrig, der for 4 måneder siden blev olympiske mestre. En vanvittig trumf, hvor både de franske mænd og kvinder vandt. Og nu her er det altså i den grad med ryggen mod muren. Og Norge, der har misset guldet ved de seneste 2 VM-slutrunder. Og senest verdensmester i 2015, og det er lang tid. Når man allerhelst vil vinde guld. Med alt, hvad man deltager i. Og også har forudsætningerne for det. Og norsk hold er også skuffet i Tokyo i sommer. Det er kun OL bronze her, Oftedal, der fejler. Semenko. Flip. Og så var den der. Så var der en fransk scoring langt om længe. Og det er jo det, der er Frankrigs chance nu. Det er, at de står godt hernede defensivt, og så kommer afsted på de her kontrachancer. For vi ser jo, når de spiller 6 mod 6, så har de svært ved at finde muligheder. Første franske scoring i mere end 11 minutter. Så lang tid skal de ikke vente. Når jeg scorer igen, så er det i hvert fald slut. Lige over 8 minutter tilbage af VM-finalen. Afleveringer igen har Norge. Og de vil godt have skiftet bold igen. To afleveringer tilbage. Veronica Christiansen afbrænder. Ja, så er der plads. Øj! Selvfølgelig! Silje Solberg
med sin 10. redning i kampen. Det er jo en kæmpe chance, hun piller. Nærmer sig 50% ned i målet. Pinot og Bratseth, der har fat i hinanden. Ja, Bratseth, hun har fået nogle slag derinde på stregen. Nej, det var faktisk Edwige, og ikke Pinot. Og Krumbold så ude. Han står godt, han klør sig lidt i håret. Han har ikke mange flere. Greb tilbage derude. Nordmændene, der godt kan bruge alle de her frikast til nogle ting. Altså, tiden går jo bare for dem. Flot redning fra Dalø. Sender en aflevering afsted, og det er jo skidt at smide bolden væk igen. Ja, stærkt at sende Solberg. Det er hende, der løber helt ned fra fløjen og hjem og tager den her retur. Altså, Sanne Solberg, hun står helt nede i hjørnet, og så er det hende, der kommer hjem på den. Oftedal, Nordmørk. Næsten helt ude på en fløj. Armen i vejret igen. Det er nogle lange norske angreb, det her. Ny redning fra Dalø. Alison Pinot, der får et frikast. Ja, hun kan jo godt hoppe op og skyde på scenen. Nordmænd, de står helt tilbage på 6 meter. Og så får Grassadi lov af den franske landstræner at komme på banen igen efter en lille tur i skammekrogen. Hun har 5,5 minutter nu. Ja, så de kan jo ikke spille lang tid med bolden. De bliver nødt til at sætte det i gang. Semenko. Det er flot, men Silje Solberg står på et helt vanvittigt niveau. Jeg har stor fortjeneste, hvorfor nordmændene de er foran med 5 mål. Minutter. Oftedal. Så er der plads til Maja Jacobsen. Helt op i hjørnet. 27-21. Og det her, det ligner i den grad VM-guld for 4. gang i historien til Frankrig. Eller til Norge, undskyld. Ikke til Frankrig. Nu prøver de 7 mod 6. Men det er for sent. Skridt. Og Norge gider ikke engang at prøve at afslutte på tom mål. Nej, det er jo fornuftigt. De bare går bolden op. De har jo tiden med sig. Har plus 6 og 4,5 minutter igen. Det her har på alle måder været en vanvittig VM-finale. De har spillet enormt højt tempo. Stine Oftedal. Og nu kan det her vel kun ende på en måde. Og det er med Norge som vinder. Ja, så prøver de sig på et tombål også, og den går også ind. Stine Oftedal. Norge kommer til at køre den her hjem på en helt vild anden halvleg. Og det bliver 3,5 minutter, der er rigtig lange for de franske spillere lige nu. Og hvad er det dog, der er sket for Frankrig i den her anden halvleg? 5 scoringer. Ja, Norman, de har fået styr på det der forsvarsspil. Og så hende, som redde den bold her, Silje Solberg, hun har jo bare stået rigtig godt. Og ja, hun er jo rundt 50% nu.
Alison Pinot, der kommer ind. Jeg ved ikke, om det er en fornøjelse, men får i hvert fald muligheden for at tage et straffe på Solberg. Ja, jeg ved ikke, om der var nogen kontakt mellem Solberg og den bold, men den rører i hvert fald forbi mål. Nej, det er bare forbi mål fra Pinot. Der står altså 17-5 i anden halvleg. Ja, og det føles som evigheder siden, at vi sad her med en første halvleg, hvor Norge virkede knækket, hvor alt fungerede for Frankrig. Fransk hold, der var foran med 6 mål. Og nu er de blevet blæst ud af hallen her i Granollers i anden halvleg. Rejstad, der løb med en sen redning, men det kommer ikke til at gøre den store forskel. Hende Rejstad har så også spillet en rigtig god anden halvleg. Hun har åbnet op med de skud, hun har ude fra bagfra. Nej, hvad skete der her? Sanna Solberg. Jeg ved ikke, om hun bare faldt på benene igen. Og der løb. Der havde brug for redningerne for en 20-25 minutter siden. Halvandet minut til det er slut her i Granollers. Ja, og lad os da tage en redning mere fra Silje Solberg. Godt norsk mandskab, der har levet op til at være favoritter. De har været så presset i nogle kampe. En fransk scoring, men det er ren kosmetik her med 1 minut igen. Og de norske fans har fundet guld på ryggerne frem over på modsatte langside. Ja, det er simpelthen imponerende. Det Norge har præsteret her i anden halvleg. De forsvarende europamestre, der skuffede i Tokyo, kun blev nummer 3 til OL. Og nu kommer de jo også på tronen her ved VM. Ja, prøv du bare, Nordmørk. Ja, der var ikke flere afleveringer. 20 sekunder. For en fransk hold, der må være ufattelig skuffet, efter de kunne smage guldet i første halvleg. Og nu er det faldet fuldstændig fra hinanden. Græsser de her de sidste 5 sekunder. Pinot kan ikke komme til at afslutte. Og det er norsk bold, og Norge vinder VM-guldet med 29-22 i finalen over Frankrig. En fuldstændig vanvittig håndboldkamp, hvor Norge kom bragende ud til anden halvleg. Og prøv lige at se de her glade og lettede nordmænd.